Velkommen til. Jeg er smuk affirmation for selvværd og selvtillid. Jeg kommer her med nogle affirmationer, du kan sige regelmæssigt. Om morgenen, inden du står op, eller om aftenen, inden du lægger dig til at sove. Endnu bedre, hvis du gør det 2 gange om dagen. De her affirmationer er baseret på indre kærlighed til dig selv. Og denne her video er til dig, der gerne vil styrke dit selvværd, kærligheden til dig selv og øge din egen selvrespekt. Du skal lære at tro på dig selv og vide, at du er værdig. Igennem årene har du hørt disse sætninger fra andre mennesker, venner, familie, kollegaer. Men vi er ikke altid så gode til at sige dem til os selv. I stedet er vi meget gode til at sige negative affirmationer som: jeg er ikke god nok. Jeg kunne have gjort det meget bedre. Hvis bare jeg havde gjort. Vi er utrolig dygtige til at tage ned til os selv. Og nu er det på tide til at ændre disse mønstre til noget positivt. Dette for, at det positive kan manifestere sig i dine tankemønstre, så disse positive affirmationer bliver en del af dine tankemønstre. Det er nu på tide, at du tager ansvar for dig selv, dine tanker og din egen indre styrke. De første mange gange, du siger disse affirmationer, tror du det muligvis ikke. Du mærker ikke altid effekten samme dag, og det er helt okay. Din hjerne vil langsomt begynde at ændre dine tanker til de positive ord over tid. Et gammelt ordsprog siger, at man skal fake it to make it. Bare begynd at sige det højt. Over tid vil din hjerne acceptere disse positive tanker på samme måde, som den over tid har accepteret de negative. Det eneste, du skal gøre, er at lytte til affirmationerne. Først og derefter vil jeg holde en lille pause, så du har mulighed for at gentage affirmationen efterfølgende. Første gang, lyt. Du kan eventuelt sige det sammen med mig, og derefter kan du selv sige det. Gå med kærlighed. Tro på den fantastiske person, som du er. Tro på, at du har så meget at tilbyde, for det har du. Jeg håber, at du vil nyde affirmationerne. Jeg er smuk. Affirmationerne for øget selvværd og selvtillid. Jeg er smuk på alle måder. Jeg respekterer, hvem jeg er. Jeg er selvsikker på alle områder i mit liv. Jeg er naturlig smuk. Jeg er selvsikker på, hvem jeg er. Jeg frigiver negativitet. Jeg fylder mine tanker med positive tanker. Jeg tiltrækker skønhed og glæde ind i mit liv. Jeg er sund og rask. Jeg er lykkelig og meget glad. Jeg elsker mig lige præcis som jeg er. Jeg har det godt
i min egen krop. Jeg er fri for negativitet. Jeg kan godt lide den person, jeg er, ved at udvikle mig til. Jeg elsker alle nuancer omkring min krop. Jeg kan se den sande skønhed, som jeg er. Jeg ser skønhed alle steder, jeg er. Jeg tænker positive tanker om mig selv og om andre. Jeg sætter pris på mig selv hver eneste dag. Jeg virker tiltrækkende for andre mennesker. Andre mennesker finder mit sind, krop og sjæl meget attraktiv. Jeg kan godt lide den person, jeg er ved at blive. Jeg kan godt lide den person, jeg ser i spejlet. Jeg har ret til at have det godt med mig selv. Jeg tror på den, jeg er 100%. Andre kan se min skønhed skinne igennem. Jeg er værdig til at se mig selv som smuk. Jeg er stærk til at overvinde de negative kommentarer, der må komme i mit liv. Jeg konfronterer det, jeg skal gøre med kærlighed i mit liv. Jeg håndterer det, som livet byder mig, på en konstruktiv måde. Jeg har den indre styrke til at se livet i øjnene og komme videre. Jeg er sikker på den person, jeg er ved at udvikle mig til. Jeg har alt den viljestyrke, jeg har brug for. Hver dag fokuserer jeg på min indre styrke. Jeg beskytter mig selv for smerte, der kan komme min vej. Livet tilbyder mig så meget glæde. Min indre styrke vokser hver eneste dag. Jeg elsker mig, og jeg fortjener at have godhed i mit liv. Jeg er naturlig stærk. Min indre værdier lyser mig op. Jeg er smuk på alle måder. Jeg respekterer, hvem jeg er. Jeg er selvsikker på alle sider af mig selv. Min skønhed er naturlig. Jeg er selvsikker på mig selv og hvem jeg er. Jeg frigiver negativitet. Jeg fylder mine tanker med positive tanker. Jeg tiltrækker så meget skønhed ind i mit liv.
Jeg er sund, rask og lykkelig. Jeg elsker mig lige præcis, som jeg er. Jeg er selvsikker i min egen krop. Jeg er fri fra negativitet. Jeg kan godt lide den person, jeg er. Jeg kan lide alt ved min krop. Jeg har smukke øjne. Jeg kan se den sande skønhed, jeg er. Jeg ser skønhed inde og udefra. Jeg tænker positive tanker omkring mig selv og andre. Jeg bekræfter mig selv dagligt. Jeg har en attraktiv krop, sind og sjæl. Jeg har en attraktiv sjæl. Jeg har et attraktivt sind. Jeg kan godt lide den person, jeg er. Jeg kan rigtig godt lide den person, jeg ser i spejlet. Det er naturligt for mig at have det godt med mig selv. Jeg tror på den, jeg er 100%. Andre kan se min skønhed og beundre mig. Jeg er værdig til at se mig selv som smuk. Jeg er stærk nok til at overkomme alle negative aspekter, der viser sig i mit liv. Jeg konfronterer, hvad jeg har brug for at gøre med kærlighed i mit hjerte. Jeg håndterer det, livet byder mig. Jeg er stærk. Jeg er smuk på alle måder. Jeg er sikker på den person, jeg vil udvikle mig til. Jeg har alt den viljestyrke, jeg har brug for. Hver dag fokuserer jeg på min indre styrke. Livet tilbyder mig så mange glæder. Min indre styrke vokser hver dag. Jeg elsker mig, og jeg fortjener at have godhed i mit liv. Jeg er naturlig stærk. Min indre styrke skinner udadtil. Jeg er smuk på alle måder. Jeg respekterer, hvem jeg er. Jeg er selvsikker på alle områder i mit liv. Min skønhed er naturlig. Jeg er selvsikker på, hvem jeg er. Jeg frigiver negativitet. Jeg fylder mine tanker med positive tanker. Jeg tiltrækker så meget skønhed ind i mit liv. Jeg er sund og rask. Jeg er lykkelig. Jeg elsker mig
lige præcis som jeg er. Jeg er selvsikker i min egen krop. Jeg er smuk på alle måder. Jeg kan godt lide den person, at jeg er. Jeg kan lide alt ved min krop. Jeg kan se den sande skønhed, som jeg er. Jeg ser skønhed alle steder.